Jeg er faktisk herinde for, jeg skal lave et show, der hedder Søn af en psykopat. Jeg lavede en podcast sidste år, der hed... hvad fanden hed den? Kan man tilgive en psykopat om min far, som var et crazy menneske? Og det var en vild podcast at lave, og nu det er jeg sådan... Nu er jeg begyndt at lave, jeg tænker selv, er jeg selv psykopat, ikke? Og jeg begyndte at rappe på et show, der hedder Søn af en psykopat. Og jeg er egentlig det der med at lave en podcast om noget, der går mig på, det tror jeg faktisk, det har jeg virkelig fået smag for. For eksempel havde jeg en elektriker forleden forbi, som ikke gjorde det godt. Og nu er jeg ved at lave en, der hedder, kan man tilgive min elektriker, ikke? Men det var en vild podcast, og hvis man har hørt den, det første afsnit, det handler om juleaften 79, hvor jeg har fundet skænderi mellem min mor og far, og der bliver sagt ting, ingen børn bør høre. Og jeg har kun hørt det den ene gang, og brød også fuldstændig sammen i podcasten. Og jeg så inde i aftenshowet, de har fået en ny mandlig vært, hvis jeg bemærker det. Og jeg var inde og hjælpe med at caste ham, som sådan, jeg skal være gæst. Og de siger, skal vi gå igennem, hvad vi skal snakke om? Jeg siger, nej, jeg gider ikke, det er altid noget. Kan du lige Tour de France, eller sådan noget? Og sådan, ja. Så siger jeg, vi winger den bare, ikke? Og Michael Carey derinde, han snakker om Mardi Gras, og en præst taler om vinterboller, eller juleboller. Og de simpelthen sidder der, ved jeg ikke, og de der, der er seks værter, der skal castes. Så kommer de til mig og siger, ja, Geo, du har jo lavet en podcast om at have en psykopatisk far. Og vi skal lige høre båndet fra juleaften. Og jeg siger, okay. Og så hører de det, og jeg bryder fuldstændig tuden sammen, ikke? Og Michael Carey og præsten sådan, og verden er fuldstændig presset, ikke? Han sidder... Og jeg tudbrøler ikke og fortæller om, hvor forfærdeligt det er. Han vil slå os ihjel, og vi flygtede. Og så efter udsendelsen, der sidder jeg bare fuldstændig. Så kommer produceren og siger, det var skide godt det her. Siger, hvorfor fanden spillede I det? Hvorfor har I ikke sagt det? Jamen, vi skrev sgu da i mailen, om vi må spille det. Du sagde, okay. Så siger jeg, den har ikke lige læst, men... Så siger de, jeg kan ikke tåle at høre det. Jeg kan ikke holde til at høre det. Og siger, kan vi tale om emnet? Så ja, det kan jeg godt. Men så fordi jeg skulle sidde med de samme gæster, de andre fem værter, jeg tænkte, så hver gang der kom en ny vært, så gav jeg dem en ny historie om min far. Og det blev værre og værre, og jeg græd dybere og dybere i det her sorte sind, og jeg tudede mere og mere, og jeg var fuldstændig kvæstet efter 4 timer, hvor jeg bare havde tudet mig igennem den ene vært efter den anden. Så sad jeg fuldstændig blank, og sad sådan her. Så kom produceren og sagde, vi kaster 6 mere på tirsdag, kan du komme der?